Der sad en mor hos sit lille barn. Hun var så bedrøvet, så bange for, at det skulle dø. Det var så blegt. De små øjne havde lukket sig. Det trak så særligt vejret, og imellem med et dybt drag, ligesom om det sukkede. Og moren så endnu mere sorgfuld på den lille sjæl. Der bankede det på døren, og der kom en fattig, gammel mand, svøbt ligesom i et stort hestedækken, for det varmer, og det trængte han til. Det var jo kold vinter. Alting udenfor lå med is og sne, og vinden blæste, så det skar i ansigtet. Og da den gamle mand rystede af kulde, og det lille barn sov et øjeblik, gik moren hen og satte øl i en lille potte ind i kakkelovnen, at kunne varmes til ham. Den gamle mand sad og vuggede, og moren satte sig på stolen tæt ved ham, så på sit syge barn, der trak vejret så dybt, og løftede den lille hånd. Tror du ikke nok, at jeg beholder ham? Sagde hun. Vor Herre vil ikke tage ham fra mig. Og den gamle mand, det var døden selv. Han nikkede så underligt. Det kunne lige så godt betyde ja som nej. Og moren så ned i sit skød, og tårerne løb ind over kinderne. Hendes hoved blev så tungt. I 3 nætter og dage havde hun ikke lukket sine øjne. Og nu sov hun. Men kun et øjeblik, så for hun op og rystede af kulde. Hvad er det? Sagde hun og så til alle sider. Men den gamle mand var borte, og hendes lille barn var borte. Han havde taget det med sig. Og hen i krogen snurrede og snurrede det gamle ur. Det store blylod løb lige ned til gulvet. Bum. Og så stod også uret stille. Men den stakkels mor løb ud af huset og råbte på sit barn. Derude midt i sneen sad en kone i lange, sorte klæder, og hun sagde, døden har været inde i din stue. Jeg så, han skyndte sig bort med dit lille barn. Han går stærkere til end vinden. Han bringer aldrig tilbage, hvad han tog. Sig mig blot, hvad vej han gik, sagde moren. Sig mig vejen, og jeg skal finde ham. Jeg ved den, sagde konen i de sorte klæder. Men før jeg siger den, må du først synge for mig alle de viser, du har sunget for dit barn. Jeg holder af dem. Jeg har hørt dem før. Jeg er natten. Jeg så dine tårer, mens du sang dem. Jeg vil synge dem alle. Alle, sagde moren. Men stands mig ikke, og jeg kan nå ham, og jeg kan finde mit barn. Men natten sad stum og stille. Der vred moren sine hænder, sang og græd. Og der var mange viser, men endnu flere tårer. Og så sagde natten, gå til højre, ind i den mørke grænskov. Der så jeg døden tage vej med dit lille barn. Dybt inde i skoven krydsede vejene, sagde hun, vidste ikke længere, hvor hun skulle gå. Der stod der en tornebusk. Den havde hverken blad eller blomst. Det var jo også den kolde vinter, og der hang islag på grenene. Har du ikke set døden gå forbi med mit lille barn? Jo, sagde tornebusken. Men jeg siger da ikke, hvilken vej han tog, uden at du først vil varme mig op ved dit hjerte. Jeg fryser ihjel. Jeg bliver til bare is. Og hun trykkede tornebusken til sit bryst så fast, for at den ret kunne opvarmes. Og tornene gik lige ind i hendes kød, og hendes blod flød i store dråber. Men tornebusken skød friske, grønne blade, og der kom blomster på.
i den kolde vinternat. Så varmt var der ved en bedrøvet mors hjerte. Og tornebusken sagde hende vejen, som hun skulle gå. Der kom hun til en stor sø, hvor der hverken var skib eller båd. Søen var ikke frosset nok til, at den kunne bære hende, og heller ikke åben og lav nok, da hun kunne være igennem, og over den måtte hun, ville hun finde sit barn. Så lærte hun sig ned for at drikke søen ud. Og det var jo umuligt for et menneske. Men den bedrøvede mor tænkte, at der dog kunne ske et mirakel. Nej, det går aldrig, sagde søen. Lad os to hellere se og blive enige. Jeg holder at samle på perler, og dine øjne de klareste, jeg har set. Vil du brede dem ud til mig, så skal jeg bære dig over til det store drivhus, hvor døden bor og passer blomster og træer. Hver af dem er et menneskeliv. Hvor giver jeg ikke for at komme til mit barn, sagde den forgrædte mor, og hun græd nu mere, og hendes øjne sank ned på havsens bund og blev 2 kostbare perler. Men søen løftede hende, som om hun sad i en gynge, og hun fløj i en svingning til kysten på den anden side, hvor der stod et milebredt underligt hus. Man vidste ikke, om det var et bjerg med skov og huler, eller om det var tømret op. Men den stakkels mor kunne jo ikke se det, for hun havde grædt sine øjne ud. Hvor skal jeg finde døden, som gik med mit lille barn, sagde hun. Her er han ikke kommet endnu, sagde den gamle gravkone, som gik og skulle passe på dødens store drivhus. Hvor du kunne finde herhen. Og hvem har hjulpet dig? Vor Herre har hjulpet mig, sagde hun. Han er barmhjertig, og det vil du også være. Hvor skal jeg finde mit lille barn? Jeg kender det jo ikke, sagde konen. Og du kan jo ikke se. Mange blomster og træer visnede i nat. Døden vil snart komme og plante dem om. Ja, du ved vel, at hvert menneske har sit livstræ eller sin blomst, sådan som nu enhver er indrettet. De ser ud som andre vækster, men de har hjerteslag. Barnehjerter kan også banke. Gå efter det. Måske kan du kende dit barns. Men hvad giver du mig for at sige, der var mere, du skal gøre? Jeg har jo ikke noget at give, sagde den bedrøvede mor. Men jeg vil gå for dig til verdens ende. Ja, det har jeg jo ikke noget at gøre, sagde konen. Men du kan give mig dit lange, sorte hår. Du ved nok selv, at det er kønt, og det kan jeg lide. Du skal få mit hvide igen. Det er altid noget. Forlanger du ikke andet, sagde hun. Det giver jeg dig med glæde. Og hun gav hende sit smukke hår og fik den gamles snehvide igen. Og så gik de ind i dødens store drivhus, hvor blomster og træer voksede underligt imellem hverandre. Der stod fine hyacinter under glasklokker, og der stod store, bomstærke pioner, der voksede vandplanter, nogle så friske,
andre halvsyge. Vandsnåene lagde sig på dem, og sorte krebs klemte dem om stilken. Og der stod dejlige palmetræer, eger og plataner. Der stod persille og blomsterne timian. Hvert træ, hver blomst havde sit navn. De var hver et menneskeliv. Mennesket levede endnu en i Kina, en i Grønland, rundt omkring i verden. Der var store træer i små potter, så de stod så forkuet og var færdige ved at sprænge potten, og der var også mange steder en lille, kedelig blomst i fed jord, med mos rundt om og dækket og plejet. Men den bedrøvede mor bøjede sig over alle de mindste planter og hørte inden i dem, hvor menneskehjertet bankede. Og imellem millioner kendte hun sit barns. Der er det, råbte hun og strakte hånden ud over en lille blå krukke, som hang ganske syg til den ene side. Rør ikke ved blomsten, sagde den gamle kone, men stil dig her. Og når så døden kommer, jeg venter ham før jeg ved det, lad ham da ikke rykke planten op, og tro du med, at du vil gøre det med alle de andre blomster, for så bliver han bange, for han skal svare vor herre til dem. Ingen tør rykkes op, før han giver lov. Med et susede det iskoldt igennem salen, og den blinde mor kunne mærke, at det var døden, der kom. Hvor har du kunnet finde vej herhen, spurgte han. Og hvor kunne du komme hurtigere end jeg? Jeg er en mor, sagde hun. Og døden strakte sin lange hånd hen imod den lille fine blomst, men hun holdt sine hænder fast om den så tæt, og dog bange for, at hun skulle røre ved de bladene. Der blæste døden på hendes hænder, og hun følte, at det var koldere end den kolde vind, og hendes hænder faldt matte ned. Du kan dog ikke gøre noget imod mig, sagde døden. Men det kan vor herre, sagde hun. Jamen, jeg gør jo kun, hvad han vil, sagde døden. Jeg er hans urtegårdsmand. Jeg tager alle hans blomster og træer og planter dem ud i den store paradisets herre ved det ubekendte land. Men hvorledes de der gro, og hvorledes der er, tør jeg ikke sige dig. Giv mig mit barn. Giv mig mit barn tilbage, sagde moren og græd og bad, og med et greb med hver hånd om 2 smukke blomster til ved og råbte til døden. Jeg river alle dine blomster af, for jeg er i fortvivlelse. Rør dem ikke, sagde døden. Du siger, at du er ulykkelig, og nu vil du gøre en anden mor lige så ulykkelig. En anden mor, sagde den stakkels kone og slap straks begge blomster. Der har du dine øjne, sagde døden. Jeg har fisket dem op af søen, de skinnede så stærkt, jeg vidste ikke, at det var dine. Tag dem igen. De er nu klarere end før. Se så ned i den dybe brønd tæt ved. Jeg skal nævne navnene på de 2 blomster, du vil rive op. Og du ser hele deres fremtid. Hele deres menneskeliv. Se, hvad du ville forstyrre og ødelægge. Og hun så ned i brønden. Og det var en lyksalighed at se, hvor den ene blev en velsignelse for verden. Se, hvor med en lykke og glæde, der udfoldede sig rundt om. Og hun så den andens liv. Og det var sorg
nøs, rædsel og elendighed. Begge dele er Guds vilje, sagde døden. Jamen, hvilken af dem er ulykkens blomst, og hvilken er velsignelsens? Det siger jeg da ikke, sagde døden. Men det skal du vide af mig, at den ene blomst, det var dit eget barns. Det var dit barns skæbne, du så. Dit eget barns fremtid. Der skreg moren af skræk. Hvilken af dem var mit barn? Sig mig det. Frels den uskyldige. Frels mit barn fra al den elendighed. Bær det hellere bort. Bær det ind i Guds rige. Glem mine tårer. Og glem mine bønner. Og alt, hvad jeg har sagt og gjort. Jeg forstår dig ikke, sagde døden. Vil du have dit barn tilbage? Eller skal jeg gå med det der ind, hvor du ikke fik? Der vred moren sine hænder, faldt på sine knæ og bad til vor Herre. Hør mig ikke. Hør mig ikke, hvor jeg beder imod din vilje, som er den bedste. Hør mig ikke. Hør mig ikke. Hun bøjede sit hoved i sit skød. Og døden gik med hendes barn ind i det ubekendte.